Det er den originale bil. Den eneste bil, der er overlevet. Det er Ove's Prøvø, der har været. Jeg har prøvet at løbe tør for medicin i den. To gange. Er det rigtigt tænkt, at det her sker? Den her er jo så vild. Altså, jeg skal mødes med Kasper, der har den ægte Benny-bil til salg. Goddag. Hej, Kasper. Velkommen til. Jo, tak. Når man siger Benny-bil, så siger man også Yvonne. Så jeg synes, du skulle tage den her på. Nej, Yvonne-hatten. Den vil jeg da gerne have på. Det her er den ægte bil, ikke også? Eller det er den originale bil. Den eneste bil, der er overlevet. For der er et Rosenbandmuseum, hvor der står en kopi. Og her står vi så med den eneste kørende bil for Rosenbanden tilbage. Pinvagtigt. Hvordan har du fået fat i den? Det var en, der hed Jacob, der ejede den, og han ville ikke sælge den. Jamen, jeg blev med at ringe til ham. Nej! Sådan her så den ud, da jeg fik den. Nej! Hvor mange uger skulle du så bruge for at få den til at se sådan der ud? 4,5 måneder. Hvad med alt det her? Altså, er det noget, du er glad for, der er der, eller vil du gerne have, der ikke var... Der er brugsporene og patina og ja. Det der. Det maling der, påført de i filmen, for den skulle se slidt og brugt ud. Nå, så det er noget, der skal ligne rust? Ja, det er bare noget, de har smurt på. Altså. Okay, det tror jeg er den første bil, jeg har oplevet, hvor vi har fake rust. Er det en motor, du har sat ind? Nej, det er den originale motor. Det eneste, jeg har ændret ind i, det er gulvtæppet. Jeg har ikke engang tømt vaskebærerne bag i. Ej, måske også lige for meget. Er der nogle helt konkrete skader, den her bil har, som du siger, det kan I gå ind og se i film nummer 7, hvor de støder ind i? Døren, den har en lille bit bule her. I film nummer 11, så er Ove Sprogø alias Egon Olsen. Ja. Der ligger Benny og sover derinde. Der låser han på døren. Det er Ove Sprogø, der har været. I film nummer 12 zoomer de lige ind på bagbrofangeren. Og der kan man se, den bule er der. Film nummer 9, Osenmanden er ude af. Ja. Der skal Mester Hansen og Bøffen, de skal stjæle benzin fra den. Men i virkeligheden, der fylder man benzin på om bag nordpladen om bag i. Så det er et fake benzin, det er bare fake. Kan det være derfor, at Benny han der aldrig benzin på, fordi han er kommet til at bruge det? Altså, det kunne man jo ligesom... Ja, det kunne man godt forestille sig. Har du prøvet at løbe tør for benzin i den? To gange. Er det rigtigt? To gange. Tankmålen virker ikke rigtigt. Jeg ringede til Morten, da jeg købte bilen, og spurgte, om han havde lyst til at køre den igen. Ja. Han er jo færdig med den. Han skulle køre den, altså det var jo et must. Ja. Morten og Jes Holtsø foran, og så mig bagi sammen med Henning Sprogø, så han tager også med tommefingeren ud af vinduet. Og, ja, men det var sgu, det var hyggeligt. Er der andre rekvisitter, du har, som er ægte? Børgesko fra Osman nummer 14. Okay. Det sidste stik der. Børges briller. Der er meget styrke i. Ja. Han må se af helvede til. Det er et ægte slips for Benny. Nej, er det rigtigt? Det er fra den sidste film, nummer 14. Rosenbanden, det fangede bare, fra jeg var 7 år gammel. På et tidspunkt, der så jeg dem hver dag. Ja. Nu er det højst en gang nu. Det er stadig meget. Hvem er din yndling? Du vil ikke vælge. De er gode på hver sin måde. Kan vi ikke bare aftale Kjeld lidt? Han er da en vat pik. Nej. Kjeld, nu må han lige mande sig op. Hvad? Eller hvad? Det er han faktisk ikke. Det synes du ikke, han er? Nej. Han er jo genial. Jeg synes også, at Benny må lige tage for styr på sit liv, altså lige til at blive lidt mere seriøs. Men han er jo faktisk også genial, jo, fordi altså, han laver faktisk et kup, der lykkes jo, i tieren. Jeg har faktisk også en Olsenbanden-anekdote, jeg vil prøve på dig, som du måske ikke vidste, men det gjorde du nok. Men du skal være ærlig, hvis du ikke vidste ja. Det. Okay. Egon, eller Ove Sprogø, han kunne være død på optagelse, fordi at, han ville lave sin stuntscene selv. Olsenbanden sidste tid efter. Der, hvor han bliver hejst ud ja. Og skal stå på. Cirka 43 minutter ind i filmen. Okay, du kan minuttallet. Det er en fan, det her. Når man altså står foran sådan en Benny-bil, så skal man altså også prøve den. Og så skal man også være klædt ud på rigtig Olsenbanden-manér. Så Kasper, er vi klar? Vi er helt klar. Ja, det kan jeg godt se, vi er. Tænk, at det her sker. Yvonne kører der aldrig med den her bil, gør hun det? Jo. Gør hun det? Ja, det kommer i 13'eren. Hvor hurtigt kan den her køre? Altså, kan du stikke af for røver og tyve? Nej. Det skal de der være på syv. Hvorfor er der sat klistermærke på ved 60? Det er fordi, man måtte ikke køre stærkere med den film, der var ikke indregistreret film. Så måtte man kun køre 60. Hvem skal købe den her bil? Først og fremmest en, der kan finde pengene. Og hvor mange penge er det så, at der skal til for at købe den her bil? Jamen, jeg er udbydet til 2,2 millioner. Okay, det siger jeg, Benny. Altså, så kan du godt lige stikke med de 62.000 til en pels. Hvordan vil du så have det med, at bilen bliver solgt, og den så ikke er din? Jeg håber, at det er en person, der vil lade andre folk se den. Tak fordi, at vi måtte få en tur og se din helt unikke bil. Hvor var det vildt, tænker jeg, at jeg har prøvet det. Det vil jeg aldrig glemme, at jeg har kørt i den bil i Yvonne-tøj. Ja.
Fordi Yvonne er en lidt mindre størrelse end mig, hvis nogen undrer sig. Ja, nå.